Hey people. Det er nu en af de der videoer, hvor vi bare spiller, så koger vi. Vi skal spille noget faldefyre. Vi skal spille noget faldefyre, selvfølgelig. Hvem er det? Hvem er det? Det er din Det var mor. godt. Gal, jeg er sej nu. Jeg kan ikke komme ind på Fall Guys. Nu er de der... Fordi man kan få den gratis i starten. Vi har allerede været der vi har allerede filmet i 18 minutter. Vi har lige allerede startet et game, desværre, Viggo. Jeg kan jo se på Villas' stream. Det er faktisk godt være, at jeg skal Du er så fucking dum, Marcel! Du er så fucking dum, jeg mener! Og det er hvad du ikke vil, jeg sagde, når jeg ser mig! Ready, hold Ja. Ja. Fordi han er så fucking hollow inde i hans hjerne, fordi han er så fucking dum, jeg mener, mand! På mit cam, der sniffer du mig, så du skal da bare tige stille. Det er videoen ser, det er dig, der sidder. Numsehul. Det her, det er faktisk rimelig bøg. Ej, vent, der kommer en lort. Det er for Skalds skyld, fordi han fejrer så meget af væggen. Det er så meget skidt. Sorry, det var... Spil os. Hop. Jeg var møg. Let's go! Vent, jeg bliver boostet af hammeren. Det gør jeg også. Kom nu. Fucking go! Det her, det bliver så meget content. Nej, gutter, jeg crashede. Nej. Det er så dårlig en joke. Det er så dårlig en joke. Det ikke er sjovt. Der ikke er sjovt mere. Ej, Viggo. What the fuck? Ej, se Og det der gutter, fucking seriøst, grimme gutter, tag det lige kylling. seriøst. Det er jo en Hvem er dildo-kylling. alene derovre? Hvem er der Hvor? alene derovre? Og det er Johannes. Haha. Nej, det er jo... Elio, Nej, Elio. jeg hader alle mennesker, der er på den her lige nu. Ja, det hader jeg. Gutter, mand. Dræb jer selv alle sammen. Nej, okay. Nå, for helvede. Vi går. Vilas, jeg gør bare skip, mand. Jeg får den. Okay, Viggo. Nej! Hvorfor vil du det? Hvorfor vil du gå i seng om morgenen? Jeg kommer til at drikke noget 7-Up. Go, Kan du go, virkelig go, go! ud i seng, bro? Ja. Jeg har ikke Jeg har ikke engang fået sukker. Nej, gutter. Gutter, hvorfor er der en... Gutter, der er en Among Us med ost på hans hoved. Nej. Sejt. Gutter, bare griefalde. Nej, gutter. Nej. Jeg er så flov i hele fucking spillet! Og så skal I sidde her og vente i 30 dage, fordi jeg er 90 år gammel, og halvdelen af jeres fingre er blevet skåret af en fucking sav, I ikke engang kunne finde ud af at bruge! Fuck, jeg fik et chok. Hvad var du ved at sige? Så du en armhule? Jeg ligner en snekugle. Men er det ikke din mave, der ligner en snekugle, altså? Den er så fucking stor, jeg mener det! Bombe i toilettet. Det har jeg faktisk ikke. Nu kommer Wave 2. Jeg mener, hvis der er en mere, der tager mig. Jeg kommer og finder dig. Og jeg knipper dig. Og jeg ved ikke hvad. Gutter, jeg thrower igen. Nej, du... Og så rammer jeg. Nej, synes ham det ikke. Han er så tyk. Han er så tyk. Der er safe room. Jeg har noget safe. Lad være med at tage safe room. Nej. Nej. Jeg er så beta. Det er så korrupt, Synes, der. jeg er mig selv, var det ikke dig, der tog mig i starten, mand? Nej. Nej. Marcel, du thrower igen. Marcel, du er den største thrower nogensinde. Marcel, jeg har aldrig set noget lignende. Jeg har aldrig set noget sådan der. Der er ikke nogen, der sådan der. Det er ikke Jeg sjovt. bliver nødt til at tage fat. Jeg er i front. Kom her med aben. Nu er jeg ikke engang over. Der er ingen bagved. Der er just en astronaut bagved dig. Hvad er det, du taler om? Er du fuldstændig farveblind, eller hvad? Skæver end en fucking drunk mand, der lige har dræbt. Nej, kom nu! Nej, hvor var det banger! Gutter. Ja, GG. Fucking bøsse. Det er så lort! Spicy. Du skal kraftedeme ikke sige, at jeg skal chill. Så kommer jeg til at... Viggo. Marcel, jeg kommer til at blive levende fyrkaveri. Viggo, og my little eksplodere. pony, my little pony. Ja. Fortæl mig, hvorfor jeg så de må ikke gå!
Fortnite eller Fall Guys. Jeg kunne bonde en, jeg kan det ikke mere. Jeg flipper. Viggo. Den der fucking capybara, og det kan bare gå for langsomt. Nej. Fuck, du er en del af 50 Cent. Det er jer alle sammen, der dør for mig. I alle sammen dør. I alle sammen dør. I skal tie stille. I er alle sammen dårlige. På min efterkamp har jeg hotdoggen. Ja, altså. Okay. Har du det, Henrik? Og min Playstation har jeg en ven. Okay. Donke. Vilas. Hvad sagde jeg? Au for... Hvad? Gjorde du? Gjorde vi det? Ja, mand, du blev sendt ud for pølser her. Gjorde du? Gutter, jeg er det bigge spoiler lige nu. Gutter, jeg ruller legit ned af den der. Vilas! Ja, jeg er the biggest bird, mand. I ved, hvad det betyder? Nej, det er kun i den der udtalelsesrum. Ikke nu. Ja. Jeg er teaser. Det er faste. Og for Lad søren være da. med at klikke de der knapper. De gør bare... Altid klik på knapperne. Nej, det gør bare... Nej. Der var... Nå, det er den der, hvor jeg fik karma for Viggo. Alle sammen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og nu har vi recordet i en time. Dude! Vi har recordet i en time, gutter. Ja, jeg røg ned. Jeg har også først gjort det nu. Du er så lort. Nej, Marcel, du er så dårlig. Du er så dårlig. Du er så dårlig. Det er helt vanvittigt. Altså, vi ligger et, og det er fint. Nej, du stinker rent. Vi ligger toer for det første, og du stinker rent hum. Så nu ligger Vi ligger toer. Vi kalder lige meget hvad. Vi ligger jo toer, Marcel. Du sagde, vi ligger en af dine klunkebunke. Ja. Ja, Det var fordi, vi ligger en af lige der, hvor jeg døde. Nej, det gjorde vi ikke. Ja, vi liggede en af før det var, du døde, Marcel. Vi liggede en af før det var, du døde. Vi liggede en af før det var, du døde. Fuck, I langsomt. Først så thrower I hele spillet. Først så thrower I hele spillet. Og nu glemmer I at gå ud. Er I syge i potten, eller hvad? Er I syge i potten? Ja, altså, de har sådan en sort kostume. Det er top 2, vi skal qualify, dreng. Vent, what? Hvordan hænger man sig fast? Shift. Okay, shift. Det er fordi, jeg klikkede Jeg har bare. det fint. Gud, jeg tror ikke, jeg kan time det her. Ja. Jeg tror ikke, jeg kan time det her. Du kan bare Så holde gå ud klik til ind. siden. Ja, jeg går ud til siden. Ja, det gør jeg også. Jeg bliver blastet af en eller anden vandminigun. Jeg bliver blastet af en minigun. Det er ikke en minigun, Nej. jo. Det er vandballon. Det er en vandballon. Vandballon-gong. En vandballon-gong. Vandballon. Yes! Vi får noget gameplay! Marcel. Oh shit! Hjælp! Kom nu. Nej, jeg blev chased! Marcel, kom her. Marcel, tag ham. Marcel, jeg holder den så stille. Kom nu, Marcel. Marcel, når Det er du godt, det holder der. den inde, Der så er går jeg du også meget jinx nu, langsommere. dreng. Nej, vent. Nej, han prøver at jinx mig. Men jeg havde ikke været mærke til. Vi mangler en! Vi mangler kun ham her! Kom du. Tag ham! Ej, jeg bliver jinxed. Jonas, du skal ikke! Nej, jeg bliver jinxed. Hvem er det ikke, der er jinxed? Mig. Det er Vilas. Nej, jeg blev jinx. Nej, what? For helvede. Marcel, du var fandme også lort til det der. Hej guys! Vi glemte at lave en outro. Vi glemte at lave en outro.
Så husk at like og subscribe for en kæmpe. Der ligger de der Spider-Man nogen. Jeg har lige fået de der Spider-Man. Jeg er Spider-Man. I want to be ninja.